Jamen, det var da en flot arbor, Søren. Ja, det var det da. Ja. Og hvor er vi henne nu? Vi er ved Legan, ude i Vio. Okay. Det er fandme lækkert herude. Klokken er vel, hvad er den nu? 9. Og ja, det er fandme... Det er godt herude. Fiskeørn og store arbor. Ja, det bliver sgu ikke møg bedre.